Anders, Aslak of Denmark in lane 2. Så er det altså i dag, boys and girls, månen vil blive løftet. Vi har lige løftet på 160-ish stenen. Den var virkelig nem. Vi smider det lige ned i her, så I kan se den. Nu der skal jeg altså prøve de famøse 202 kilo. Jeg ved ikke, om det er en dansk rekord. Det må I jo kommentere her i feltet. I hvert fald, så har jeg tænkt mig at kaste mig ud i og skulle prøve at løfte månen nu. Let's go! Sådan man gør det, mand! Fucking sådan skal månen løftes op, mand! De græske guder, de har Atlas. De nordiske guder, de har fucking Aslak, mand. Let's go! Så er vi altså færdige med alle råberiet. Vi er færdige med eventdag i dag. Og jeg skal være ærlig at sige, at jeg er faktisk rigtig, rigtig glad og rigtig stolt over det her rep. Fordi jeg har haft 8 rigtig tunge og rigtig hårde træningsuger, hvor jeg virkelig har presset citronen. Inden jeg løftede den her sten, der har jeg også løftet presmedley. Jeg lavede virkelig tung lok i går. Jeg har lige lavet yoke. Mine ben er trætte, min krop er træt. Jeg har endda lige kørt op fra 90, 110, 130, 140, 160 og så de 200 her. Så det her ikke også, det viser bare, at jeg kommer i min bedste form nogensinde i år. Når jeg rammer Sheffield, og den her sten her, den skal ligge op på podiet som det aller sidste, jeg gør. Det bliver så fedt. Jeg har aldrig taget en 200 kilo sten før. Aldrig taget en 202 kilo sten før, for den sags skyld. Det er så vildt og så surrealistisk. Og jeg synes egentlig, rappet kørte super fint i forhold til, hvor fatigue jeg føler, jeg er. Så om 2 måneder, som sagt, når vi rammer Sheffield, det bliver så vildt. Chat, vi gjorde det. Vi løftede månen. Igen, tusind tak, fordi I alle sammen ser med og støtter det her pjat. Jeg ved, der er nogle af jer, der har ventet længe på at se den her måne her blive løftet. Jeg gjorde det for jer, chat. Smid lige en kommentar om, hvad vi skal prøve at løfte næste gang. Eller hvad vi skal prøve at lave. Tusind tak, chat. Nu kommer der snart noget super spændende, som vi skal følge med i. Fordi Regitze og jeg, vi har nogle store overraskelser, vi snart kan begynde at offentliggøre lidt på. Så chat, hvis I ikke allerede har gjort det, like og subscribe. Husk, når vi rammer 1000 følgere, så er der giveaway. Ses.